Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, du er landet på Den Danske Brummebas, min kanal. Velkommen til. Jeg er på vej ud af døren, fordi at min datter skal til Hobro. Ikke fordi vi er bagefter, som i sorgen. Ej, lad os lige se på det. Et minut over. Jeg skulle både lige finde ditten og datten, mens min datter hun bare stod herude og klaskede løs med sin AirPods-holder. Fordi det var mere vigtigt for hende at gøre det, end at hjælpe med at finde hundens legetøj, eller assistere mig på at få tændt musikken herude, eller gjort noget som helst. Så stod hun heller og flippede med det der låg der til sådan nogen. Det var meget mere vigtigt. Og så hun satte sig ud i bilen, så hun derude og venter. For jeg så kan sige, når jeg kommer ud. Far, der er altså 2 minutter over. Så vi ses, Kirsten. Kan du have en god dag? Yes, så dejligt fantastisk at have børn bare. Tag vare på sig selv, medmindre det... Ja, nej. Jeg har ikke noget godt at sige der, det har jeg simpelthen. Jeg kan godt lige mærke, min mund er ude. Den kunne hurtigt grise det bitte barn til, hvis den skulle. Så det lader vi lige være med. Nok heller være søg. Det er mandag morgen. Og god morgen til jer. Jeg håber, I har haft en god weekend. Og hvis ikke, så håber jeg, I har haft en god weekend alligevel. Vi ses i Hobro. Så er vi landet i Hobro. Yeah. Og så skal vi have sat barnen af. Det gør vi lige her. Det er sjovt. Nogle dage er der mange biler, nogle dage er der ikke så mange biler. Jeg kan ikke finde ud af det system. Hvorfor har de ikke et lige så trivielt system som os andre? Det forstår jeg simpelthen ikke. Jeg ved ikke, hvad de laver til daglig. Det var en god dag, stå med. Jeg kunne også gøre. Præcis. Og pas på dig selv. Lad være med at få tæsket de store børn, ikke også? Okay. Så er der styr på selen, så er der ingen bibelibben til jer. Jeg tænker, det var sødt gjort af mig. Lige fra starten af her. Den er helt vildt. Lige fra starten af her. Midt på det hele. Så er den der tjørt, og så skal vi ses over i bussen. Nu må vi se, hvad der sker i dagens løb. Det er som sagt mandag, så der skal køres pensionist, og ikke pensionist. Men den skal også køres tilbage, så det bliver pensionistture. Jeg håber, I har haft en god weekend. Jeg håber, tingene de har... Det har været hyggeligt at have 2 fredelige dage i streg. Jeg har i hvert fald nyt mine på sofaen, slappet totalt af, koblet fra, koblet ud. Min datter og jeg var i Aalborg. Jeg overvejede lidt, om jeg skulle tage kameraet med, bare for at lave nogle små clips af det. Men jeg lå værd. Fordi... Det var Peter, der var der. Jeg har bare lagt mærke til, når jeg siger nogle ting, så går jeg fra én ting, og så glemmer jeg det, og så får jeg ikke forklaret færdigt. Jeg har lagt mærke til det før. Nu prøvede jeg lige at holde fast i det. Det gik ikke så godt, fordi Peter han kom alligevel, og ham vil jeg også lige fortælle om. Lad os lige se, hvor var vi hen? Vi var i, at jeg og min datter var i Aalborg for at hente nogle ting til min datter. Fordi det var noget, hun ønskede, så det gjorde vi lige. Op til Aalborg. Og jeg overvejede lidt at lave clips af det, sådan, som jeg så kunne smide ind her og så sige, yes, vi var i Aalborg, og det her var, hvad der skete. Og så tilbage til videoen. Det tænkte jeg, man kunne gøre. Men så tænkte jeg bare, det kan godt være, det giver stress. Og nogen får ondt i store tårn eller sådan et eller andet. Man ved aldrig. Med mennesker. Men det er det, der er sket i weekenden. Ikke rigtig noget stort. Jeg har siddet og set film i lange baner. Lige fra DR1 til DVD-skuffen. Stille og roligt. Helt ned på jorden. Fordi jeg ved, jeg skal have noget næste weekend, tror jeg. Jeg ved det ikke. Det er så bare, det er rart nok at lade op i weekenderne. Men det kunne også godt være, at weekenderne skal bruges. Ja, selvfølgelig skal de bruges på noget andet, men ikke nødvendigvis. Altså, de skal bruges til det, hvor man vil have festlige selskaber, festlige lejligheder og alt sådan noget pjat. Yep. Men lige nu, der er på vej hjem, og så ses vi over i bussen. Vi ses derovre. Kan du hygge dig? Lige om lidt, så er jeg tilbage igen. Jeg er så forvirrende i gang med dem. Jeg ved ikke rigtig, hvordan man skal åbne og lukke og slutte og sådan noget. Men nu tager vi det sådan. Kør nonce, Bob Jørgensen. Ses. Godmorgen igen. Jeg har lige stået op åbenbart. What? Jeg ved det ikke. Jeg vil egentlig bare sige, at i forhold til det med min datter, det er jo en sure lille... Jeg ved ikke, hvad det var. Om det var sur opstød, eller hvad det var. Men der var et eller andet, dengang da jeg steg ud af døren, og det kunne jeg godt selv mærke. Og dengang da jeg sådan ligesom kiggede ind af, fordi det skal man jo bare gøre, når man har børn. Fordi det er jo egentlig selv, den er galt med. Det er højst sandsynligt den vej her, det altid kører, ikke? Jeg kunne åbne min mund, sagt hvad jeg gerne ville have haft for barnet, i stedet for bare at stå og tænke, hvorfor kan hun ikke selv se det? Hvorfor kan hun ikke tage noget af sig selv? Hvorfor? For det var den tanke, der kørte ind i mit syge lille hoved. Og så derfor kan det jo umuligt ved barnets skyld. Fordi som hun så også selv siger, mens vi sidder ude i bilen på vej til Hobro, så siger hun, jamen altså far, du... Nogle morgener må jeg gerne hjælpe dig, nogle morgener vil du overhovedet ikke have min hjælp. Så hvornår skal jeg vide? Ja, det er egentlig også rigtigt nok. Jamen det er mit hysteriske, underlige... fuck dig hoved, der... Det er så mærkeligt. Det er fordi nogle dage, så bliver jeg sådan irriteret over, at hun ikke bare kan koncentrere sig om sig selv. Ja... Hvordan fanden skulle hun så? Hvordan skulle hun så vide, at nu i dag må hun gerne hjælpe dig? Ja, det skal hun bare kunne se sådan noget. Det var en gang imellem, ikke også? Så tænker man bare ikke logisk.
Det gør man bare ikke. Eller jeg gør i hvert fald ikke. Jeg gør tydeligvis ikke. Fordi det der er et eller andet... Nu vil jeg ikke pege fingre af nogen eller noget som helst. Men det kan være, at mænd også gør det. Jeg ved det ikke. Nu har jeg bare lagt mærke til, at ADHD, og de tænker meget og overtænker ting og sådan noget. Og det er jo lidt noget pøls et eller andet sted, når vi et eller andet sted bare skal tage ting, som de er. Jeg gad virkelig godt at have en almindelig hjerne. En hjerne, der bare står stille, som alle andre mænd. Når den ikke tænkte, så tænkte den ikke. Så står den bare stille. Altså. Jeg sidder lige og skider, og så sidder den ikke og tænker over at give videre, hvordan og ledes, og hvorfor gjorde man sådan. Hvad nu, hvis det var også... det kunne man også have gjort. Ej, det var så. Jeg sidder lige og skider. Gør dig at være stille, hjerne. Jeg skal sove. Gør dig at være stille, hjerne. Altså sådan nogle ting, ikke også? Voldsomt muskler rundt ind i ens hoved. Det er så frustrerende. Og det eneste, man får ud af det, det er bare... surhed for din datter, som ikke kan se, at man har brug for, og jeg har behov for, og ja, et eller andet sted, så er jeg lige så egoistisk, som hun er et eller andet sted. Når jeg begynder at køre tankerne igennem, kan jeg godt se, jeg kan godt tænke, jeg kan godt følge hendes tanke, det var, far, hvis du havde sagt, at du havde haft brug for hjælp, havde hun nok også hjulpet mig, men da jeg ligesom ikke sagde det, og bare gik og irriterede mig over, at hun stod og klaskede rundt med det låg der, til den der lille, de der propper til ørerne der, og hvorfor fanden kan hun ikke bare samle det legetøj ind, som hun har gået og smidt ud over det hele fra i går og sammen med hunden? Og hvorfor kunne hun ikke også lige tage og skylle sætte sin tallerken i blød, når jeg nu ikke har gjort det i går? Fordi hun skulle bare have løftet den sig op, men jeg havde så travlt, jeg skulle ud på WC og tis. Hun har bare gjort, hvad jeg har gjort. Altså det der med at rode med legetøj har jeg så ikke gjort. Da hun bare hyldte sig med hunden, jo. Ikke tænkt over det. Det er ikke altid lige nemt at være voksen, det synes jeg ikke, det er. En gang imellem, så vil jeg bare gerne ikke være voksen. Og ikke være den voksen ud af to i hvert fald, det er helt sikkert. Mit første skolebarn, det er ikke med i dag. Og Brian, lad være med at klaske det lort, han snakker. Mit første skolebarn er ikke med i dag. Fordi der er noget med tandbiseren, tror jeg nok, det var, eller noget. Så nu håber jeg ikke, at jeg tager fejl. Nej, fordi hun skulle til Sjælland sammen med moren den her weekend. Og så mandag skulle hun heller ikke med. Og så sagde jeg, det skulle jeg prøve at se, om jeg kunne huske. Så det prøver jeg så at se, om jeg kan. Og jeg prøver at huske det. Så nu har jeg prøvet at huske det. Og jeg tror, jeg har husket det, fordi jeg tror, der er styr på det. Og så kører vi ud efter skolebarn nummer 2. Så tror jeg faktisk egentlig, at alle børn skal med derudover, har jeg ikke hørt noget. Ja. Så vi ses, når der skal mellem skolebørn og pensionister, så ses vi der igen. Kan I hygge, hejse sig? Jeg ved ikke lige, hvad det gik ud på. Nå, okay. Yes, så er vi imellem skolebørnene og... skolebørnene og... og pensionisten, ja. Jeg har en ting, jeg gerne vil lov at sige, hvis det er, at de ikke selv har fået en notifikation. Så vil jeg gerne lov at sige tusind tak for responsen på mit spørgsmål til lillemor og lillefar. Og ja, lillefar, man tager jo damerne først, så derfor lillemor, selvom det er din profil, I befinder jer på. Det er super dejligt med sådan et svar der. Det giver mig en lille forståelse af, hvad der foregår inde i mit lille barn der. Og jeg havde godt lidt på fornemmelsen det der med, at den er forskellig fra kvinde til kvinde, fordi jeg har haft min historik omkring kvinder. Jeg skal ikke sidde og prale med, at jeg har haft vildt mange. Så det lader jeg være med at prale med. Eller... ja, det hedder det ikke. Det kom så forkert ud, det var helt vildt. Altså, jeg har bare haft million. Jeg har aldrig rigtig været en charmeur, jeg har aldrig rigtig været en scoretrol, jeg har aldrig rigtig været sådan en, der ligger damerne ned i lange baner, og der har en ny hver weekend eller noget som helst. Der har jeg aldrig været. Jeg har altid været elendig til at opfatte, at kvinder er interesseret i mig. Før der er nogen, der kommer og prikker mig på skulderen, så siger jeg, altså inden derovre, ikke? Og så er nogen, der savler. Helt vildt. Og så er det så det. Så ved jeg ikke rigtigt. Så går jeg i panik, og så tør jeg ikke handle på det. Og så går jeg og kigger på hende, og så drikker jeg mig mod til det, og så er hun skreden. Det er som regel sådan, det foregår. Jeg er en kejl til det der med at score og alt det pjat der. Så derfor så vil jeg bare lige sige, for at komme tilbage til det egentlig drejte sig om, det var tusind tak for jeres respons. Det var jeg rigtig glad for. Fordi det hjælper mig, og nu kigger jeg efter sådan en varm pude, som der blev anbefalet. Ikke lige en speciel varm pude, bare en varm pude. Men jeg har stadigvæk ikke lige fået svar på, og det ved jeg ikke, om det er fordi jeg ikke får notifikation. Men det skal jeg lige have spørgsmål mere. Skal den ligge på trekantsområdet, eller skal den ligge på maveregionen, eller skal hun sidde på den? Trekantsområdet, maveregionen. Det er lidt en af samme ting, tænker jeg. Men den skal ligge sådan, så den varmer de rigtige steder. Eller skal hun bare se på hende? Spørgsmålstegn til lillemor. Nu når lillefar... Hvis lillefar ser det her, så giver lillefar videre og svarer mor. Lillemor. Ja. Og hvis I ikke forstod det, så er det også okay. Så må I stoppe. Brian, hvad delen har du gang i? Hvad mener du? Hvad siger du? Hvorfor gør du det? Så må jeg gøre det. Godt. Jeg er på vej ud mod min pensionist. Og det vil sige, derude skal jeg holde i Sølle. Sølle? Nej. Jeg synes faktisk, det er rimeligt tridierende. 40 minutter faktisk, præcis fra nu af. Og det er lateralt, at bare skal se derud og kygge lyge. Det vil jeg så give mig en kast med, fordi det har bare glædet mig til. Den hele morgen. Bare se derude, kugle lure og glæde mig til at kugle lure noget mere. Det er kugle lure lige herude. Du, vær bare stille. Be quiet.
I'm hunting rabbits. Be way, way quiet. I'm hunting rabbits. Cool. Vi ses, når der skal tankes, tænker jeg. Hvis jeg gør det i dag, hvis jeg gider gøre det i dag. Gider jeg gøre det i dag, det kan jeg da. Der er så mange beslutninger i livet, der skal tages. Det var også så trælst. Kunne man ikke bare have et anti-beslutningsliv? Hvad fanden er det for noget, Brian? Ja, det ved jeg sgu. Det ved jeg heller ikke. Det skal vi ikke tænke mere over, tror jeg. Det tror jeg ikke. Jeg kører så herude fra min pensionist nu her, ikke også? Så er det simpelthen fordi, at han har det ikke særlig godt. Han har skidt tilpas og alt muligt andet. Men han har forsøgt at ringe ind. Han har forsøgt at ringe det ind på et eller andet kontor. Han snakker med en, der hedder Marianne eller noget. Og så tænker jeg, det var da mystisk, fordi så havde jeg ikke holdt det her op i 40 minutter, hvis jeg vidste, at han havde været syg. Så det der med information der, det er bare ikke altid, det kommer så langt, som det skal. Så nu kører jeg så hjemme. Så behøver jeg egentlig, så kunne jeg køre den anden vej rundt og tank. Jeg ved så bare ikke, om det er en god idé, om jeg bliver sendt, eller om jeg skal noget derude fra. Det skal jeg lige have tjekket op på. Jeg skal lige have fat i min arbejdstelefon, og så skal jeg lige kigge på, om der kommer noget ude i Suldrup. Fordi hvis der ikke gør det, så kan jeg lige så godt køre direkte hjem over den vej, jeg plejer at køre. For at tanke over på tankstanderen over i Østerdons. Yes. Men altså, det er jo træls et eller andet sted at holde der i 40 minutter. Det var der ingen grund til jo. Så der er et eller andet sted, hvor fejl eller mangel på kommunikation er. Det er ligesom om... Det kan du godt se fra dalen af. Jeg kører hjemme, eller også jeg tjekker lige min telefon, og så kører jeg hjemme. Jeg har været over at tanke. Det har jeg været. Så har jeg været hjemme og redigere. Og nu er jeg på vej ud til klokken 12 børn. Jeg var lidt målløs. Ej, det var jeg ikke. Jeg var ikke målløs. Min mund var ikke ved at falde til gulvet eller noget som helst. Det var den ikke. Det der egentlig her er tragisk. Det var den der fantastiske, store, dejlige vandpyt, jeg kørte igennem et godt stykke tid efterhånden. Den vej, den har de lukket. Nok på grund af det der water noget der, kunne jeg forestille mig. Så nu kunne jeg ikke lave slow motion video af den i dag, så er sådan, at jeg skal køre ud af mig. Så bliver jeg bare helt ked af det indeni. Og det kan man da ikke gøre, uden at lige skrive til kommunen om det. Man kan ikke bare lukke en vej. Det er en, jeg kører på daglig og sparer mega meget tid. Og så kører jeg vandbødt samtidig. Jeg synes, det er mega hyggeligt at køre der vej. Så det forstår jeg bare ikke. Det synes jeg ikke er i orden. Nej. Men jeg er på vej op efter mine skolebørn, og jeg har været over tanke, og jeg har afleveret min pensionist, som ikke var der i dag, og så jeg egentlig ikke afleveret den. Det er jo ævle fyr, jeg ved. Men det lød godt, hvis vi på fyrsten skulle se det. Men jeg har skrevet til ham, så det, han kan ikke bruge sig. Han kan ikke bruge sig, den lille brugmus. Er det brugi, musi? Der kommer vandbyt. Der kommer vandbyt. Og tak ved Dennis. Apropos vandbyt. Takket være Dennis, så jeg kom til at se ud over min egen lille næsekant her. Eller hvad man nu siger. Fordi jeg kan godt følge tanken i, at der kunne være vejhuller eller huller i vejen under vandoverfladen. Yes, det forstår jeg 100%. Men jeg kører også kun i vandpytter. Jeg kender vejen ved. Altså, jeg kører den her vej 100 gange. Million gange, eller? Jeg kører den meget. Det er bare det, jeg vil sige. Både i arbejdsregi, men også i privat regi, hedder det ikke det? Det tror jeg, det gør. I privatforbrug. Jeg privatforbruger den, og jeg arbejdsforbruger den. Den her vej her, strækning her. Og dermed så kender jeg vejen rimelig okay-agtigt. Og kan så dermed konstatere, at jeg har så ikke noget hul. Eller noget som helst, hvor jeg tænker, at det kunne snart være et hul, der hvor vandet det er nu. Så jeg kan jo glæde lidt igennem den vandpyt. Men jeg kan godt se, at Dennis han var så sød at fortælle mig, der kan jo være hul under vejens, vandens overflade. Og det har han jo fuldstændig ret i. Det har jeg da ikke tænkt på. At det er det, folk de går bange for. Jeg kan godt forholde mig til sådan nogle dybe huller, ikke? Der er på størrelse med mit ansigt, ikke? Eller dit eget hoved, eller et eller andet. Eller nogen, der er sådan her. Det er helt taget bare et hul i vejen. Det gør jo stadigvæk ondt, at du går og hører det til gunk. Men hvis du nu har akvaplaner hen over det, what the fuck? Altså, så skal du ingenting med. Så siger bare, skøjt. Nej? Okay. Hvis du ikke kender vejens forløb og vejens stand og sådan noget, så lad være med at køre i det. Fordi nu kommer vi her til sådan et område, hvor de har forsøgt at lappe hullet lidt, så kører jeg også bare udenom. Altså, for ikke at køre mere i det ødelagte asfalt, der allerede er ødelagt. Så det forstår jeg godt. Jeg forstår altså ikke sådan en pylermås der, så. Op over 80 år, så skøjter du hen over det vand der, så siger det ligesom når du tager en sten og slår smut ud ved vandet. Bui, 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 bui. Og så er du oppe på den anden side. Nej, okay. Færdig. Jamen, jeg kan godt se det, for du kan smadre dækken, du kan smadre fjederen, du kan smadre
Du kan smadre karkassen på dækket, du kan smadre selve fælgen, og især hvis du køber de der kromfælger og halofælger, og de der fine fælger, og de der nogle stjernefælger, og hvad der nu ellers er fælge derude, ikke? Så forstår jeg. Jeg forstår det godt. Jeg kan godt forstå, men jeg kunne bare ikke se det på det tidspunkt, da sad jeg ikke tænkt på, at der kunne være huller i vejen, og det er det, folk er bange for og sådan noget. Jeg sad og tænkte, jeg kender vejen, så hvorfor kører folk udenom? Jeg forstår det ikke. Der er ikke noget galt med vejen. Men jo, som jeg siger. Tak, Dennis. Godt, jeg kører efter min skolebarn her kl. 12. 12? Ja. Jeg har kun et i dag ud af to. Ja. Så det bliver også godt. Eller noget. Sådan da, så er jeg på farten igen. Ikke fordi jeg ikke var det før, da jeg kørte, men det er så altså også nu. Jeg har været en lille tur med min lille pige. Det var en af de der ostemad, der ikke sådan noget. Min lille pige, det kørte over fra skolen altså hjem. Og så har jeg trykket en ny tur, og der står ingenting. Og så trykker jeg nu i tur igen, så kom en kære pensionist, han vil gerne hjem, men han er ikke derovre. Så jeg skal lige ind og kigge på mit vognløb og se, om der er noget efterfølgende ham. Om Überfyrsten har gjort et eller andet eller noget. Fordi hvis ikke, så skal jeg gerne være klar til at køre hjemmefra. Så jeg er derovre til den tid, der er aftalt, hvor nu end det må være. For jeg ser ingen grund til at køre derover, for at køre derover. Så vil jeg hellere køre derfra, og så derovre. Tænker jeg, at jeg kan gøre lidt kortere. Men jeg var fuldstændig chok over min vandpyt, den var lukket af. Jeg kunne slet ikke have mit lille nervesystem. Ikke mig. Nej. Jeg kører hjem. Så må vi lige se, om jeg ikke kan nå at redigere lidt. Fordi det er altid rart at være med på beatet. Angående redigering, sådan, så det ikke er det, der hænger i tårne. Og så har jeg sådan lidt på fornemmelsen i weekenden, der skulle jeg kunne nok have brugt min søndag anderledes, end jeg gjorde. Til og med den 31. januar, der er der en form for tilbud, hvor du får, hvad hedder det? Det hedder gebyrfri indmelding i fitnesscenter nede i Hobro. Og så tænkte jeg, det går egentlig være smart nok at tage det nede i Hobro. Jeg er bare træt af, at jeg skal køre efter det. For jeg kunne godt have tænkt mig, at det var heroppe. De har ingen krydstræner heroppe, og jamen, der var lige en lastbil, og jeg tror, han sad og råbte og skreg af mig, som om, at det var mig, der var noget galt med, fordi jeg valgte at køre ud, sådan, så han bare kunne holde den rullende. Så skulle han ikke tænke over noget som helst. Og jeg kørte ikke hurtigere end 50, da jeg kom ud i byen. Men når man nu kommer som stor lastbil, så tænker jeg, at jeg giver lige lidt plads, så kan han bare holde den rullende, så skal han ikke helt ned på 0. Så derfor. Så hvis du er dansk fragtmand, og du kører den i Mejlby, så er det altså årsagen til det, skibet. Okay? Kan det være Naboo? Det var ikke Naboo. Der kommer lige en travler. Så jeg kører hjem, og så er det vist bare det. Jamen jeg ved ikke lige, hvad jeg skal sige, hvad skal jeg sige. Jeg tror, jeg så to mennesker, jeg kendte op i City Syd her i lørdags. Jeg tror faktisk, jeg så to, jeg kendte. Yes. Hvorfor er det altid dem, man møder egentlig, Brian? Hvem, Brian? Hvem er det, man møder? Dem, der knuser ens hjert. Hvorfor er det dem, man møder? Det ved jeg heller ikke. Men sådan er livet, jo. Så jeg bliver lige reminder af to gamle historier. To gamle kapitler i mit liv. Jeg lige mindte om i lørdags. Og den ene var langt mere frustrerende end den anden. Jup. Snakker jeg i koder? Ja, det gør jeg. Hvorfor? Fordi jeg vil gerne holde korten tæt ind til kroppen, men jeg vil også stadigvæk gerne af med det, ud med det, snakke om det. Og skulle de eventuelt selv følge med eller se et eller andet her på? Jeg ved ikke, om de gør. Der er nogen, der googler en, og så sidder de og finder ud af, nej, hvad har du haft gang? Nej, du har også, og YouTube, nej, bling. Og så lige så sidder de og ser. Det var også, eller også så er de bare så mega trætte af en, at de har blokeret en. Og det er også fair nok. Det er faktisk ikke til at være til nogen steder længere. Jeg ved ikke, om det giver mening det der, og hvis ikke, så klipper bare den sektion ud. Hurra for det. Men det står sådan en lang vandpyt. Ja, lige præcis afbryd og fedt. Emne skift. Sådan der. Vandpyt. Så er der sgu lige lorten og lort i livet. Lige lorten. En vandpyt er bare altid en god afvigningsmanøvre, eller en god emneskift, eller ikke. Så lad os tage tilbage til det, som jeg egentlig snakkede om, fordi jeg har nemlig været hjemme og redigere, og imens jeg redigerede, der snakkede jeg nemlig, eller skrev lige, eller kommunikerede lige med en af dem, bevægte sig rundt op i centret i lørdags. Jeg sværger et par kilo, eller hvad man nu siger, altså tag få kilo af den person, du kender. Det rammer på både kinder og figurer og alt muligt, ikke? Så det var sådan, det var det, jeg blev udsat for her i lørdags. Jeg var så sikker på, at det var hende, men alligevel så var jeg ikke sikker nok på, at det var hende. Så derfor så lød jeg ved med at sige noget og bare tige stille. Og det var egentlig et godt træk. Selv hendes datter lignede den barn, den gik med. Eller den anden vej rundt, ikke?
Så jeg var sådan lidt... Men dengang det, de kiggede på mig, eller de sådan lige skimte det henover, der hvor jeg gik, havde personen, der kendte mig, gjort det, så er den ikke... Altså, vi kommunikerer okay. Mig en ud af to, som var der i lørdags, som jeg troede var der. Og så ved jeg ikke, om den anden er den, som jeg troede det var, men jeg er stærkt overbevist om det, den også. Den også. Og ellers har jeg bare set to, der grængiveligt ligner nogen, jeg har haft et kapitel med. Hvilket er mystisk. Det kan ikke passe, man kan to samme dag. Det giver ingen mening. Ja. Op i måsen på gåsen med det. Jeg er på vej til dig, jo. Lad være, Brian. Okay. Jeg er på vej over til Støvring for at hente en person. Det var da godt, jeg tog afsted lidt før. Jeg tænkte, ah, det kan jeg sagtens. Jeg kan sagtens nå derovre på 20 minutter. Så lang tid tager det heller ikke. Det gør jeg så alligevel. Jeg skal være derovre 14.20, og den siger, at hvert år er 14.18. Så der er jeg heldig. Men det er en egenbetaling på 80 kroner. Det er altså mig. Og hvad var det, jeg ville sige her den anden dag? Der var noget omkring en eller anden, som plejede at give 66 kroner. Altså sten til 11. Så det vil sige, eller sten med 11 kroner. 77, ikke? Så sidder jeg så bare og tænker på, hvad er årsagen til den stigning, den egentlig er der? Er det fordi, at de laver sådan noget dumt tomkørsel, og ikke tænker over deres handlinger, eller hvor de sender vognene hen af, eller vi alle sammen ligger og kører på kryds og tværs af hinanden og sådan noget? Altså, det må jo kunne gå op i en højere enhed, hvor der er mindre brændstof, da vi er så mange til at dække området, ikke? Ja, det tænker jeg da i hvert fald, at det må da kunne lade sig gøre eller give sig på en eller anden måde. Jeg synes bare, det er underligt, en stigning på 11 kroner. Det er edersproduceret mange penge. En stigning på 11 kroner. Og der har været en stigning fra 35 til 66, som jeg ikke engang har registreret eller været opmærksom på eller et eller andet. Men den skete. Har det været under krisen, eller har det været... Har vi haft en krise for os? Har vi haft en krise? Vi havde krisen 2010-11 stykker, ikke? Der hvor finanskrisen var helt... Så vi har haft noget krise nu her igen for nylig. Er det hver 10. år, det kommer eller sådan noget? Nå. Men så har vi haft coronaen, for eksempel, der også har gjort noget ved økonomien. Så på den måde, så tænker jeg, at det kunne måske godt være derfor, at der har været de her stigninger her. Men jeg synes ikke, jeg har registreret noget, fordi jeg har sådan set været på arbejde stort set hele tiden. På nær lige, er det en enkelt måned eller sådan et eller andet, hvor vi blev hjemsendt på grund af alt lukket ned. Så skulle vi på A-kassen, eller hvordan fisen var, det var. Det kan jeg ikke huske. Det var ikke noget, der var vigtigt for mig. Det var ikke noget, jeg sat i min hukommelse eller mine erindringer og sagt, det er vigtigt for dig at vide det her, Brian. Det skal du også huske. Det samme. Også det, jeg siger. Her for et par dage siden, ikke? Det kan være flere måneder. Det kan være et halvt år siden. Jeg registrerer det overhovedet ikke på samme måde, som andre mennesker, de gør. Når de mener her for et par dage siden, så er det inden for en uge eller 14 dage. Ikke? Når jeg siger det, så kan det både være måneder, 14 dage og i går. Det er selv lidt, det er lidt pudsigt et eller andet sted, det er det godt nok. Jeg tror, efter hvad jeg har set ind på, nu har jeg set nogle videoer ind på Facebook og ind på TikTok og sådan lidt forskellige med folk, der sidder og forklarer omkring ADHD og deres erfaringer med ADHD eller deres oplevelse af deres egen ADHD i hjernen. Og har du oplevet det her, så kan du nok forlise med det her. Dobber, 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 så kommer nogle forklaringer. Der sidder jeg altså tit og tænker, det giver så meget mere. Godt at høre, jeg ikke er alene om det. For det der med at gå ind i et rum, det sker for os alle sammen. Det der med at gå ind i et rum og så glemme, at, hvad var det, jeg gik ind efter? Nå. Og så er der en anden, der kan huske det, som er i et andet lokal. Eller der er... Jamen, jeg synes, der er mange ting, hvor man sidder og tænker... Og for mit vedkommende, så er det lidt den her tiden her. Tiden? Ja. Den har jeg ikke styr på. Altså sådan timer, minutter, ja det har jeg. Men hukommelsesmæssigt i forhold til, hvor længe siden er hvad der er sket da, når... Det kan være så og så lang tid siden. Det kan være så og så lang tid siden. Og hvis jeg var sammen med nogen, så spørger jeg som regel dem. Fordi de kan bedre huske det. Eller er bedre orienteret. Eller et eller andet den stil, hvor man bare tænker, nå, kanon. Fedt nok, så er jeg fri for at gå og spekulere det. Hvornår det var? Hvornår var det nu, det var? Det er det faktisk en leg eller et spil, der hedder, eller et eller andet fra TV. TV-quiz, TV-program. Der er et TV-program, der hedder sådan. Hvornår var det nu, det var? Ja, det mønner jeg også med. Jeg kører til Støvring. Jeg tror bare, det er det, vi vil. Og så er det skolebørn næste gang. Næste gang, jo.
Jeg kan kun murme over mig selv, og så murme over, at I er så søde at følge med. Til jer, der er så søde at følge med. Jeg kan se, at det svinger ufattelige visninger. Jeg kan ikke finde ud af, jeg kan ikke finde hoved eller hale i, hvad det er, der gør, at I kommer hen, og hvad det er, der gør, at I trykker på noget, og hvad det er, der gør, at I gider at komme igen. Jeg kan ikke finde hoved eller hale i noget som helst, fordi når jeg sidder og kigger på, hvad jeg har skrevet, og hvad jeg har kaldt dem og sådan noget, så sidder jeg bare og tænker, det er umuligt, hvad det er, der trækker ind. Og billedet, det er ikke sådan, woohoo, fancy. Jeg bliver meget nysgerrig på, hvad det er, der trækker ind. Nogen, der er det personligheden, det er godt klar over, og det er så også dem, der kommer igen, tænker jeg. Mens der er nogen, der kommer ind og abonnerer. Vi har været helt oppe på 507, nu er vi nede på 504, tror jeg, det var. Og så igen, lige før 500, der lå den og dansede lidt omkring 500. Så altså, jeg kan ikke finde ud af, og nu er vi så gået i stå igen. Jeg var så imponeret over alle de mennesker, der kom ind. Så nu kan jeg godt forstå, hvis der er nogen af dem, der trisser af igen. Det skal nok være plads til, det er slet ikke det, jeg siger. Jeg forstår bare ikke, hvad det er, der fængede jeg, eller fangede jeg, eller fik jeg til at trykke på det, den video, der fik jeg til at trykke, til I synes, at her skulle I da lige ind forbi og se ham der klovne hovedet der. Det, så har jeg en besked, der stadigvæk nærer mig. Den er fra herr Pedersen, hvis herr Pedersen han ser med. Det er ikke negativt ment, fordi herr Pedersen og mig har også kendskab til hinanden uden for YouTube. Eller på, hvad hedder det, privat. Men jeg har ikke valgt at spørge ham direkte. Det kunne godt være, at jeg skulle gøre det først, inden jeg så svingede den ud herinde og så sagde, hvad, giv vide? Jeg tænker bare, giv vide, hvad han mener med det, han sagde. Fordi han har sagt til mig i så lang tid, hvem laver du YouTube til, Brian? Men det ved jeg ikke. Hvem laver du YouTube til, Brian? Jamen, det, jeg ved det ikke. Lav YouTube til dig selv, Brian. Okay, godt nok. Så her den anden dag, så fik jeg at vide, og igen, det er så det med tiden, ikke også? Den anden dag. Så får jeg at vide, Brian, du laver vist ikke YouTube til voksne. Så ved jeg ikke, hvordan Dan skal tage det, og hvornår valgte han at skrive den kommentar, og hvad var det, der fik ham til at skrive kommentaren. Så sidder jeg sådan lidt tilbage og grubler. Det er ikke negativt, der er ikke nogen, der skal hade på herr Pedersen på nogen måde overhovedet. Det er slet ikke det, jeg fisker efter. Det, jeg fisker efter, det er bare, hvis herr Pedersen ser det her, må han meget gerne. Og jeg kan bare ikke selv nås mig sammen til at skrive eller ringe til ham, og så spørge ham om det. Fordi jeg kunne godt tænke mig at vide, hvad det var, der gjorde det, at han skriver det. Fordi nu har han jo sagt så mange andre gange, skriv YouTube til dig selv, Brian. Det synes jeg faktisk også, jeg gør. Men jeg taler til jer, der ønsker at være en del af kanalen. Og jeg taler til jer, som skriver beskeder. Og jeg taler til jer, som om, at I er en del af min hverdag. Jeg kunne også lade være med at kigge på, jeg kunne også lade være med at snakke til jer. Og så bare optage min hverdag og komme med mine meninger og så videre. Og så bare sådan, altså decideret lave videoer til mig selv, som jeg bare laver op på nettet. Men så er der nogen, der spørger, hvorfor så ikke bare gemme dem privat? Det er jo et godt spørgsmål. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal svare til det. Hvorfor ikke bare gemme dem privat? Jamen, jeg synes, det er hyggeligt det her. Og jeg synes, det er hyggeligt at have en form for kontakt med andre mennesker. Og jeg synes, det er hyggeligt, at der er nogen, der gider sidde og se det, jeg laver. Det synes jeg. Jeg har sagt det før, og nu siger jeg det igen. Kunde Støvring. Ja, kom jeg. Sådan der. Så fik jeg kørt den bitte tur og kørt de 80 kroner ind på Dangold-automaten her. Det var så fint. Og det var en ældre herre, og det var så fint. Og han boede i et kvarter, hvor jeg havde været før, hvor jeg havde set et eller andet over i et nabohus brænde. Og blev så lidt nysgerrig på, hvordan overledes den nabo havde det, men det var så gået bort. Og der har så åbenbart været noget der ligger det ulmet. Noget, der ligger det ulmet nede på en bagterrasse under et halvtag. Og jeg tænkte, det der, det går bare i brand, og jeg afleverede en dreng i nabolaget. Så jeg var meget ham, vi sprang lige ud og prøvede at slukke det med noget sne eller sådan noget andet, tror jeg husker det for hvad. Og så har vi, så har jeg sådan lige pludselig ikke kørt med ham længere. Det er sjovt nok, fordi man kører nogle ture, og lige så holder de og ture bare op. Og så sidder man og tænker, det er en fast tur. Hvis det var en fast tur, hvordan kan de så lige pludselig ikke være en fast tur længere? Det ved jeg heller. Der sker nogle ting, jeg sagde i den her branche, som jeg bare overhovedet ikke forstår. Jeg har lige en mand og en hund og en cykel her, jeg skal holde øje med. Og den ser for ros og kæl og alt muligt, og det er så godt. Og så passer vi på den bitte hale, den ligger ud på vejen. Vi skal lige sådan her. Ja, hvis man er ikke om yes. Sådan her. Det er en meget smal vej, den her. Der kan ikke være to biler på en. Ja, det kan der godt. Det er min privatbil, men nu går den så hen og bliver 20 cm større i hver side. Der er en vandpyt. Og den kan jeg så godt gøre igennem, den vandpyt. Den kan jeg gå ud og prøve at se, der er vandpyt, der er vandpyt, der er vandpyt, der er vandpyt. Den kan jeg så godt gøre igennem, men det fik jeg klart. Så er værds disco. Jeg smutter over og henter mine skolebørn, hvilket jeg nok højst sandsynligt kommer for sent over til. Det kommer ikke.
bag på nogen. Fordi det er typisk NT at lægge noget ind bagved, så regner det med, at det går smertefrit, og du kan køre 100 mange kilometer til hjem. Nej, jeg kører 100. Jeg har begrænset på. Og så giver de mig sådan en tur, så kan jeg sidde her og blive ked af. Ja, men det går nok. Det er mandag, og der er tog. Og det er fedt. Eller... Ah. Vi ses, når jeg har sat skolebørn af igen. Så må vi se, om der er... jeg skal lige have noget musik, inden jeg samler skolebørn op. Jeg har lige en tilføjelse til dagens oplevelse, ikke også? Det her er en af de positive af slagsen, hvor jeg ligesom tænker, what? Skete det virkelig? Jeg ved ikke, om I kan huske, jeg har fortalt, at jeg har sådan en lille pige, der er nummer 3 på min opsamlingsliste, og som stort set alle snakker til mig. Alle siger godmorgen, hilser ikke høfligt eller noget som helst, der er ingenting i hende. I dag sagde hun godmorgen. Jeg var sådan lidt, hørte jeg rigtigt? Det er simpelthen ikke, det var lige, jeg overvejede så, om jeg så skulle sige noget ud over det sædvanlige. Hvor jeg ligesom siger, godmorgen, dejligt at høre din stemme, bla bla bla. Men så tænker jeg også, så vil det være provokerende. Og så gør hun det nok ikke igen. Så derfor så tænker jeg, det lader jeg være med. Jeg siger bare godmorgen. Og så i en glad tone. Jeg sidder lige snakker. Tak. Så sidder jeg jo der og overvejer, om jeg skal sige alle de der ting til en, og det lader sig være med. Så jeg nøjes bare med at så sige, godmorgen. Dejligt positiv glad, ikke? Så hun får en positiv respons. Så det her, altså, det er en af højdepunkterne for mig for i dag. Og det er et mærkeligt højdepunkt, det ved jeg godt, men det er det. Og oven i købet et højdepunkt, hvor sådan ligesom, det er så positivt, man næsten glemmer det. Hvorfor glemmer man de positive ting? Det ved jeg faktisk ikke. Det er altid de negative ting, du husker. Det er ikke engang løgn. Vi er henne på slutningen af dagen, før jeg kommer i tanke om, gud ja, jeg skal lige fortælle jer det her. Det bliver jeg nødt til. Der er lidt skuffet for mig selv. Men jeg har også tænkt på det 3 gange i løbet af dagen, at jeg skulle huske at sige det til jer. Men det er først nu her, hvor jeg har en lang stræk, hvor jeg sidder og tænker over, gud ja, det er rigtigt. Der var noget, jeg skulle sige til jer. Og jeg har sagt det. Jeg er så glad for, at hun sagde, nu er jeg spændt på at se, hvad der så sker her, når jeg samler hende op på turen hjemme, om der så kommer noget igen. Eller om det virkelig er, fordi hun er så trist i humøret konstant, så når hun endelig har overskud, så siger hun godmorgen, og der er edderspolerer mig langt imellem. Men sjovt nok, så kan hun godt finde ud af at snakke til mig ud af det blå. Det har jeg sådan lidt, det kan jeg ikke med. Det kan jeg bare ikke med. Hvis du ikke har sagt goddag, eller hej, eller godmorgen til mig i løbet, bare, altså, ikke i løbet af dagen, men når du stiger ind i mit køretøj, for eksempel, eller når du stiger ud af mit køretøj, så smid en hilsen. Når du ikke gør det, så synes jeg ikke, vi skal føre en samtale, fordi så er vi ikke hilst ordentligt på hinanden. Så er du bare accepteret, at jeg er her som en service, og det er det. Og så er jeg ikke anden. Og så ser, jeg ikke mig, så ser du ikke mig som menneske, eller hvad, delen, hvad du har gang i, det ved jeg ikke, men det frustrerer mig lidt. Godt! Jeg henter lige sit børn. Så den her, den skal noteres som en positiv oplevelse, ikke også? Noteres som en positiv oplevelse. Okay, godt så. Yes, så jeg er færdig for et år på vej hjem over. Nå, det er rart. Så er manden, der ligesom overstået et år. Det var ikke en dårlig dag, det var ikke en god dag. Det var ikke en af de dage, hvor man bare sætter kryds i kalenderen og tænker, wow. Jeg ved ikke, er det kun weekender og feriedage, man gør det med? Nej, det gør man vel også de dage, hvor man får nyt job og sådan noget. Det er jo på hverdag. Formoder jeg. Det kommer selvfølgelig an på, hvad man arbejder med, ikke? Det tænker jeg i hvert fald. Hvilket arbejde kunne du forestille dig? Det er faktisk et usædvanligt godt spørgsmål, det der. At man har arbejds- eller jobsamtaler om lørdag eller om søndag. Ja, det ved jeg ikke. Har de sådan noget? Nej, jeg ved det ikke. Jeg har ingen idé om, hvor det skulle være. Det er også lige meget. Men hvis du nogensinde vil til en jobsamtale på en lørdag eller en søndag, må du gerne melde ind. Yes. Som en kommentar, en kommentarfælde, ikke? Altså, jeg var til jobsamtale på den dag, og det var i det og det fag, eller det var inden for det og det, eller... Ja, ikke? Super Nova. Super duper. Super fantastisk. Fantastisk. Jeg tager hjem, og så finder jeg min datter et eller andet sted. Formoder jeg stærkt, at jeg finder min datter et eller andet sted. Hvor skulle det være, Brian? Jamen, det ved jeg ikke. Finder hende, når hun kommer hjem? Åh, ja, selvfølgelig. På den måde? Ja. Selvfølgelig. Og jeg ved præcis, hvad vi skal have spist i dag, og det bliver nemt, fordi jeg lavede det i går. Så er der rester igen. Så længe barnet gider spise det, så er det fint med mig. Det er hende selv, der bestilte det. Nu har hun bestilt kødsovs til gryden, den er tom. Og hun har bestilt brun sovs, når gryden er tom. Så er det ikke brun sovs. Hun har bestilt millionbøf. Så det serverer jeg for hende, når vi er færdige med anden. Og så på fredag, der har jeg spurgt, hvad hun kunne tænke sig at spise. Så sagde hun toast. Jamen det kræver lidt, du tager med ud og kører det. Men det vil hun ikke. Jeg skal ikke ud og handle. Hvis du ikke skal ud og handle, hvordan vil du så sørge for, at der kommer mad i huset? Fordi jeg gider ikke gå og gøre det alene. Jeg gider ikke gå og gøre det hele tiden. Er det en voksens? Ja, det er det nok. Det er voksens arbejde, det ved jeg godt. Ja, det er min opgave. Jeg synes bare, det kunne være hyggeligt, hun kom ud og deltog i det. Men jeg tror, der er en eller anden form for angst i hende. Angående at være ude og handle, være ude blandt mennesker, eller også så er det noget, hun opdægter ind i sit hoved. Jeg ved det faktisk ikke. Men det frustrerer mig ret meget. Og som knægt, der blev jeg da tit sendt over efter en liter mælk over i...
over i Alta, dengang da det eksisterede. Ja, det er nogen tid siden. Det var dengang, da jeg boede nede i Skanderborg, der lå Alta lige om på den anden side, og vi boede nede ned til parken, på noget, der hed Parkvej. Det var faktisk et ganske fint sted at bo, nærmest midt i byen, og alligevel så var der fredeligt. Altså, det var faktisk... Det vil sige med det, det var bare, at vi var dernede, og det var så fint. Og du skinner mig lige i ansigt med den lampe der. Og så frygter lidt, at min datter, hun måske ikke har det så godt. Siden hun ikke kan håndtere sådan noget, eller gøre sådan noget. Ej, det er Nabu. Det var Nabu. Kør i sin fine bil. Hvad siger man, en Nabu mere? Så jeg er sådan set hjemme. Kirsten og mig har gået og hygget lidt til og fra, og jeg har været lidt længere hjemme, end jeg skulle, fordi jeg ikke havde pensionisten i dag og sådan noget. Så det er jo godt nok. Det er godt nok. Det er jo ligesom det skal være. Det kan man ikke brokse over. Det kan man ikke brokse over. Det er bare værd med kanon. Jamen jeg har ikke mere at sige. Jeg grublede lige, om jeg skulle lukke den her ude, fordi jeg har taget klistermærke med. Men jeg har også lidt, det er noget, der skal komme ud fra ind, eller kan vi godt ændre på den. Sådan så man bare tager og kører op, og så sætter klistermærket heroppe i den her skyggefætter. Solskærm hedder den. Det hedder en solskærm. Det er bare så længe siden, jeg brugte det ud, og det, man trækker bare ned. Åh, helvede, hvor bliver jeg træt lige pludselig, det var der åndssvagt, men hold op, jeg var så træt på hjem. Tak. Ja. Skal du prøve? Fordi så kan man godt have til at sidde i solskærmen der, ikke? Der er ikke nogen, der opdager det. Hvis man lige gør sådan her. Og så siger jeg, altså, det er bare en test, ikke? Jeg studerer lige noget her. I må gerne studere det sammen. Hvis man nu tog og så sagde, tusind tak fordi du kiggede ind, mit navn er bla, ikke? Og så sad den lige der. Det kunne jo godt. Men jeg har bare altid gjort sådan her, ikke? Så I ser mig som noget af det sidste, inklusive mærket tager over. Jeg ved ikke, tænker jeg for meget over det her lige nu? Men det er sådan nogle små, det lorte detaljer, jeg går og tænker i, indtil jeg egentlig beslutter mig for, hvad det egentlig skal være. Det er petitesser, der gør, at jeg holder mig selv tilbage fra at gøre noget. Det er frygteligt et eller andet sted, at man har det sådan. Frygteligt! Et stykke bof. Måske vil jeg kigge en lille lygtepæl. Så er jeg i hvert fald kommet hjem, og min hund den er... ude at ræse. Nabalade. Nabalade lige indtil den skal tisse. Ja, balade. Hele tiden balade. Eller balade. Og mere balade. Eller op. Sådan. Og det trænger jeg også bare enormt meget til det der, det kan jeg godt sige her. Du kan godt kisse, dejlig pige. Vær så god. Det kunne du også kun lige. Slalom, baby, slalom. Det var knap nok gået op. Hun kunne næsten lige få måsen med sig ind. Jeg hopper på Lotte, og så ser vi, om min datter hun kommer hjem. Selvfølgelig gør hun det, fordi hun har ikke skrevet noget. Hun har ikke ringet noget, hun har ikke sagt noget. Så det håber jeg da starten af en på, eller så får hun nogle tage på sin numse. Jeg frygter lidt det sidste klip, jeg lavede. Der tror jeg ikke, mikrofonen var 100% på, men jeg er ikke sikker. Det var lidt mig. Det vi skal have i dag... Anders Wurz. Yeah. Og så er der hotdog til dessert. Hotdog til dessert, ja. Prøv lige at kigge ind i dit øre, når du kigger derovre. Prøv at se der. Det er så mærkeligt. Når hun finder sig mange ting. Flash the baby! Og det er anden gang i dag, jeg giver hendes chok. Hun har kun været hjemme en halv time. Og se min sokkehår. Og se hendes sokkehår, ja. Hun låner mine strømme til at lave sokkehår med. Og hvad gør det så? Det ved jeg faktisk. Det burde krølle, men jeg ved ikke, om det virker. Nå, det burde krølle, men hun ved ikke, om det virker. Tøj med. Lad døren stå åben! Nå, men sådan var den ikke, da jeg fandt den. Ja. Så vi nok kan høre så alting, som det plejer. Det gale hus, ja. Så tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Det her er jo en dansk brumbas. Så hold den flyvende. Jeg ved ikke, hvad hun sagde derinde, men vi hørte heller ikke efter. Det er lige mig.